friske bananer. Der er magi i hver eneste bid. Hvilken slags magi rummer de tingester så? Altså indtil videre har de gjort mig og Gabby usynlige. Og fået mig til at lyse. Og de fik hamsterkillingerne til at svæve som ballonger. Jamen, så er Cool Cat nødt til at prøve en. Så skal der vælges. 1 banan og 2 bananer. Se dog, hvor de skinner. De er fine begge to, men hvilken af dem vinder? Den her! Fantastisk valg, Cool Cat. Tak. Træd nu tilbage og nyd magien. Den fløj ud af vinduet. Se, der er den. Og der er Floyd. Vær sød ikke at spise den. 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 Han spiste min banan. Det var synd, Cool Cat. Er du okay, Floyd? En til, Floyd. Og endnu en. Og endnu en. Og endnu en. Og en til. Det er den hele Floyd-fest derude. Se lige alle de nuttede fløjter. Men jeg vil allerhelst have min eneste ene og helt unikke fløjt. Så lad os komme ud og give Floyd noget vand. Og hvordan skal vi så gøre det? I kan tage min varmluftsballon. Tak, æskebarn. Held og lykke. Juhu! Okay, her er vandskålen. Hvis alle de her katte skal blive til vores eneste ene fløjt, må vi have ham til at drikke lidt af det her vand. Men hvordan finder vi ud af, hvem der er den rigtige Floyd? Overlad det til Cool Cat. Hatsja! Undskyld mig, herre. Mine venner og jeg spekulerer på, om de er den rigtige Floyd. Vent! Cool Cat! Kom du til skade? Nej, det går, men... jeg tror, vi får brug for en ny plan. Hvad skal vi gøre, Gabby? Vi ved stadig ikke, hvilken Floyd, der er den rigtige Floyd. Vi ved det ikke. Endnu. Men lad os tænke. Aha! Kan I huske, hvordan jeg lavede de her striber med farvet tape? Og kan I huske, at jeg lavede noget andet til Floyd? Hans farverige halsbånd. Så den rigtige Floyd er den eneste, der har et farverigt halsbånd. Hvad venter vi så på? Hop op! Lad os få fundet Floyd. Hjælp os med at lede. Sig til, når du får øje på en Floyd med et farverigt halsbånd. Der er han. Du fandt den rigtige Floyd. Her, lille misser. Se, hvad vi har. Han drikker. Ja, og se. Magien forsvinder nu. Det er miau utroligt. Farvel, fløjter. Nu er der kun den eneste ene Floyd. Og han er den eneste Floyd, jeg vil have.